Kasper Kuss, så gælder det AGF i morgen på hjemmebane foran et forhåbentligt udsolgt hus med 10.000 tilskuere. Hvad bliver det for en kamp, tror du? Jamen, det bliver forhåbentlig en kamp, og vi går ud og styrer det fra starten af. Jeg synes, at de sidste par kampe mod AGF har været gode, og vi skal ud og vise bedre end dem. Det synes jeg klart, at vi kan have en forventning om, og så håber jeg selvfølgelig på, at vi kan give alle de mennesker, der kommer, en fantastisk dag. Det fortjener vi alle sammen. Og er det med Kasper Kuss i startopstillingen, fordi du har startet de to første gange, og så sad du ud og kom ind mod Silkeborg. Hvordan ser det ud til i morgen? Jamen, jeg er klar til at spille, hvis der bliver behov for det, og det håber jeg selvfølgelig på, og så må vi se, hvordan det bliver. Og Kuske, 10.000 tilskuere på Aalborg Stadion eller på Aalborg Portland Park, det er lang tid siden, vi har prøvet det. Kan det give en fordel? Ja, det kan det forhåbentlig. Jeg synes, at de kampe i slutningen af sidste sæson, hvor vi havde masser af tilskuere, der synes jeg, man kunne se, at vi blev holdet blev endnu bedre, og vi sådan, ligesom, fik nogle procenter med alle de tilskuere, der var. Så det giver selvfølgelig noget, og det håber jeg også på, man kan se i morgen. Kuske, under træningen her i løbet af ugen, der var du impliceret i noget fysisk spil, at du faldt ned på nakken og så videre. Hvordan har du det? Jamen, jeg har det fint nu. Det var så lidt voldsomt de første par dage, men jeg har det godt nu og har trænet de sidste par dage, og det er gået fint, så jeg ser frem til i morgen. Er det noget, det I forventer? AGF, de også kommer lidt med, at man skal ind i noget af det der duelspil og noget af det fysisk? Ja, det tænker jeg. De har været kendt for tidligere, og det kommer nok også til at se i morgen, så det håber vi, at vi kan styre. I ligger fuldstændig lige med AGF. I har 3 kampe, 2 point og den samme målscore. Den her kamp i morgen, Kusk, den bliver bare vigtig, hvis man også kigger frem mod de kommende kampe. Ja, det gør den. Altså, det er jo, vi kan godt se, at Superligaen er tæt i år, og de hold, der kommer op, de har også et vist niveau, som vi skulle holde øje med. Så på den måde så bliver vi nødt til at stramme os an, og vi er nødt til at komme med nu. Og det er klart, at en sejr i morgen, det vil selvfølgelig lune helt vildt. Og som sagt, hvad forventer du, AGF de kommer med? Altså, hvad er det, I skal passe på med, de kommer med? Jamen, altså, AGF, de har selvfølgelig haft det lidt svært, og har ikke rigtig fundet deres spil endnu, og mistet nogle spillere, men vi ved, at de har stadigvæk nogle individuelle kvaliteter, som vi skal være opmærksom på, og der er ingen tvivl om, at i hvert fald de to kanter, de har dem, der skal vi holde lidt øje med. Og hvad skal for alvor lykkes for jer, for I tager de 3 point? Jamen, vi skal score nogle flere mål, end vi har gjort indtil videre. Det er sådan det, vi har manglet også i forhold til sidste kamp, så det håber vi på. Du vil selvfølgelig også gerne lave flere mål, det ved jeg, du har været ude og udtale også, men også nogle assister fra Kasper Kuss. Ja, så vi kan vi få et mål i morgen, så vil det være dejligt at være med til at hjælpe holdet på den måde. Held og lykke. Tak.